Hej alle sammen, og velkommen til min video. Opgaver. Ja, og der er en, der sidder lige her, hvor jeg laver opgaver. Bare det en, som jeg kender. Jeg kan stadig høre jer. Jeg kan høre hvem som helst, så der fisker. Har de fået død? Altså, jeg kan altså ikke huske, hvad du hedder. Hvad hedder du? Michael. Okay. Nej, jeg siger en. Hvad? Okay, Michael, det er hans rigtige navn, eller sådan efternavn. Han sidder lige deroppe og laver lektier. Så, ja. I love show. Vil du se et lille klip af ham? Hvor han bare sidder og laver lektier. Cool. Ja, det er hjem. Sådan set. See you all. Hej. Yeah. Og god er du til engelsk. Jeg har sagt det, boss! Zero! My soul, me. I call my dada, I know my... lige meget. Nå, men... Min storbror sidder lige her, hvor jeg laver opgaver. Hvor ved du det, boss? I kan lige se et lille klip af alt det her. Sådan, der sidder omkring mig. Surprise. Ej, undskyld. Ej, vi stopper videoen et par gange, men det er måske...